Halløj så derude, mit navn er Mester Utrolig, og nu vil jeg vise dig, hvordan du vinder i Slope. Slope, som I nok kender, er det mest populære spil på Y8 med over 100 millioner plays. Hvis du vil være den bedste i din klasse og få en høj highscore, så se bare med her. Når du spiller, burde dit hovedmål være at få så lidt fart på som overhovedet muligt. For jo hurtigere det går, jo sværere er det at styre og undvige ting. For at undgå høj fart, skal du køre op ad tunnelens sider på denne måde. Dette gør dig en lille smule langsommere, end hvis du havde kørt igennem den. Når banen går hurtigt, sender siderne på tunnelen der også højere op, og så kan du flyve over meget af banen. Det gør også sådan, at du kan ramme op i loftet på en tunnel længere frem og bremse helt op. Men der er andre problemer at tage sig af end hastigheden. Nemlig alles hadested. De her tre forbandede mure, man skal smyge sig om. Et godt tip til at komme forbi dem er at bruge linjerne på banen som en guide til at undvige dem. Hvis du følger dem og kører oven på dem, så bliver det meget lettere at komme igennem forhindringen. Det sidste hint er den ultimative måde at få en highscore på. Du har nok set folk på leaderboardet have highscores helt op på 999. Og hvordan gør de mon det? Svaret er, at de ikke har spillet helt fair. Mange af dem bruger udvidelser og programmer til at hacke spillet og få en highscore, der er umulig at få ved at spille normalt. Men heldigvis for dig derude er der en glitch, som du kan bruge til at booste din highscore. Du kan aktivere den ved at gøre følgende. Efter du dør i spillet, skal du trykke så hurtigt som overhovedet muligt på mellemrumstasten igen og igen. Hvis du timer det helt rigtigt, starter du et nyt spil, inden det gamle er nået at blive slettet. Det betyder, at når den nye bane startes, så er den gamle bane stadigvæk oven i det hele. Spillet tæller derfor både point for den nye og den gamle bane, og whoopty, så får du dobbelt så mange point. Men det er ikke det hele. Du kan i teorien glitche spillet for evigt og skabe masser af baner oven i hinanden. Jeg har personligt kommet op på 9 baner på én gang, hvilket betyder, at jeg fik 9 gange så mange point. Der er dog et lille problem med den her strategi, for jo flere baner du skaber, jo mere glitched bliver spillet. Det bliver derfor meget sværere at styre bolden, og nogle gange er det ligefrem umuligt at komme forbi, fordi der er flere forhindringer oven i hinanden. Men det var alle tips og tricks jeg havde. Hvis du for eksempel vil lære, hvordan man altid vinder en kryds og bolle eller sten, saks, papir, så tryk på denne playliste. Der lærer dig, hvordan du altid vinder i alle mulige spil og lege. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, du har nyttet at se med, og så ses vi i den næste utrolige video.